Din chipsvaner siger faktisk ret meget om, hvor du er i dit parforhold. For eksempel så køber man ikke ostepops til den første date. Så hvis din kæreste kommer hjem med en hel pose af de her frækkerne, så ved du det seriøst. Det er lidt på samme måde med det der smulder, der er i bunden af poserne. Der kan man godt lige finde på at... Vi gør det jo sådan der alle sammen, men bare ikke for en andre. Så når din dame hun står og kører chipskrummerne direkte fra posen, så er du godt til at finde forlovelsesringene frem. En kæmpe tillidserklæring.